Okay, nu prøver vi lige noget smart her i Explain Everything. Jeg vil lige hurtigt gennemgå en nervecelles opbygning ved at tegne og fortælle. Hvis vi tager den sådan lidt oppefra ned, eller hvad man siger, så kan man meget hurtigt lægge mærke til, at der er et øje herinde, der stiger på en. Det er cellens kerne, der er herinde. Den er som sådan ikke særlig vigtig lige nu, men nu har vi i hvert fald den på plads, kan man sige. Det næste, der ligesom så springer i øjnene, det er de lange arme her, som stikker ud fra selve cellen. Det er cellens følere, eller også kaldet dendritter. Sådan der. Dendritterne her, eller følerne, som jeg også kalder dem, det er dem, som modtager signal, der kommer gennem cellen. Så hvis der opstår en impuls, modtager de signalet, eller føler signalet, som man kan kalde det, og sender den videre gennem cellens akson, eller cellens krop. Efter impulsen så er nået igennem hele nerven, eller igennem hele nervecellen, ender de altså hernede i det, som man kalder for cellens terminaler. Her sidder der også nogle, lige den er væk. Ude på terminalerne sidder der også nogle knopper, som man ikke rigtig kan se her. Det er de knopper, som sender signalet videre. Jeg kan lige have skrevet knopper. Endeknopper. De knopper her sender altså signalet videre til den næste celle, som jo ligger i forlængelse af den første celle. Så når signalet starter ved den første celle, impulsen starter, bliver sendt igennem nervecellen, gennem kroppen, ud til endeknopperne, så sender endeknopperne altså det næste signal, eller samme signal er der jo i princippet, videre til de næste følere, eller de næste dendritter, som så igen sender videre til endeknopperne, og endeknopperne sender dem så videre til de næste følere, og så videre. Hvis man lige skal gennemgå resten af cellen, som jeg ikke har fået gennemgået endnu, så kan man kalde det, der ligner hovedet her, det kalder man for soma, eller ja, kroppen måske. Mens den næste led, eller del af nervecellen her, består af myelin og skeder. Kom så. Bum. Dem kan vi lige tegne blå. De løber langs her. Sådan der. Og jeg kan se, at jeg glemte lige at navngive selve, hvad kan man kalde den, maven på nervecellen her. Hvor har vi tekst? Der. Det hedder altså akson. Et akson kalder vi for aksonet. Sådan der. Og for lige at opsummere, så kan man sige, at vi har en celle, og dens opbygning består af hovedet, kan man kalde det, kroppen måske, med en cellekerne indeni, det øjet der. Og ud fra kroppen, der har vi en masse arme, som stikker ud. Nogle følearme, som vi altså kalder for dendritter. For enden har vi så terminalerne med nogle endeknopper på. Og når der så sker en impuls, startende ned fra enden af en celle, vi ikke kan se her, så går den impuls ind, bliver følt på, hvis man kan sige det sådan, af dendritterne, altså følerne, som så bliver sendt, og impulsen bliver så sendt ned i kroppen, ud i aksoner, som både kan være kort eller langt, kommer an på, hvor cellen er, og hvilken type celle det er, og ned for enden i terminalen, og ud til endeknopperne,
som så igen sender signalet videre til næste celle, som så gentager det her kunststykke. Og selve aksonet kan jo som sagt være omgivet af myelinkæder, som består af fedt, og som er med til at forøge jo mere myelin der er omkring cellerne, jo hurtigere vil signalerne køre gennem cellen.